kinder til selagt som er jeg. Tøj når kunne I gør dig noget kørs. Dom se kommer når der tak i kutterne. Kås i den tør dine ret og timrone i er værs. Som er du var der, så der lukkes jo som så. Som er i den, så du var der, kig rundt, så jo sæs. Skyder du til.